Filmer du? Ja! Yes. Vi er ude og skralde. Og det var noget fiks noget lige nu, hun fandt på. Så vi kigger på mad i skraldespanden. Så prøv at se, hvad vi kan finde hernede. Ja, allerede her. Der kan vi allerede finde brød, som der efter sigende skulle være skrevet på datoen. Det er helt fint brød. Det er nok kun en dag for gammelt. Men det er vel lige til morgenmaden i morgen. Har vi pitabrød, som der også sagtens kan spises. Så det tror jeg bare, vi tager med hjem. Og så er det nok det, vi har til morgenmad i morgen. Vi går op og ser, om vi kan finde noget mere mad. Lad være med at skubbe mig. Prøv lige film herovre. Vi har hvad er det her? Oven kartofler. Hvis det var noget. De holder nok lang tid. Holdbart til den 26.11. Det vil sige, det var i går. Ja. Yeah. Og der er sgu nok ikke noget i vejen med dem. Der er sgu nok ikke. Også en kålslår. Holdbar til pas. Her. Tror jeg. Holdbar til den 26.11. 2013 ja, og lad os også. lige prøve at se på den. Der er Så sgu ikke noget, der er i vej med det. Så den her aftensmad. Ja. Det er en god aftensmad eller frokost. Det blev bare smidt ud. Hernede. Ja. Vi har fundet noget legetøj her. Og det er der, hvor vi tænker, at det kunne vel godt have gået til en eller anden lille dreng eller pige nede i Afrika, der ikke har noget andet at give sig til end at arbejde og tjene penge til sin familie. Så, men det må jo ligge her i skraldespanden. Der er også en Innocent Juice, der er en dag for gammel. Den ser ikke umiddelbart ud til at fejle noget, så den kunne man vel også godt lige drikke til det næste måltid.